Goddag, du! Vil du danse med mig? Han kunne fortolke selv de mest sentimentale tekster. Den der glade spillemand, som stadigvæk gjorde det, han havde drømt om, han skulle gøre som barn. For mig, der er det lyden af min barndom. Han skulle lave kærlighedspladen over alle med bare ballader, hvor han sang, så alle de græd.